Jeg hedder Jesper Bjørn Petersen, og jeg er med i Ressourcebanken. Jeg hedder Jens Vinding. Ressourcebanken er et sted, hvor psykisk sårbare kan hjælpe hinanden. Jeg kom i værestedet Elmehuset og hjalp lidt til med folk med IT. Og så har det så udviklet sig til at jeg hørte om Ressourcebanken, og det tænkte jeg, det kunne være en rigtig god platform til at hjælpe andre mennesker. Udgangspunktet er, at alle har en ressource, eller flere ressourcer, og det gælder om at få det op til overfladen, og folk kan tage imod ressourcer og bruge ressourcer, de har. Det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Alt fra hjælp til PC'en, hænge hylder op, pudse vinduer, gå ture, biografture. Det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Ja. Det er jo den der grundtanke om, at vi alle har ressourcer, uanset om folk måske opfatter sig som meget psykisk sårbare og hænger lidt med næbet. Ja, men der er tit skjulte ressourcer, og så er det jo en rigtig, rigtig positiv oplevelse at kunne hjælpe nogen med de der ting. Og det er jo også en fin ting at kunne tage imod hjælp. Det giver mig selvtillid, og det giver mig også noget viden. Og nu hjælper jeg med omkring IT. Det får jeg rigtig meget ny viden om og hjælpe folk. Jeg vil sige, at det er en rigtig god platform til at komme ud og hjælpe andre mennesker. Og også til at få modtage hjælp. Det begge parter vil udvikle sig. Så det er en rigtig god ting at prøve det af. Og man bestemmer selv hastigheden med det. Jamen der skal man bare kontakte os, ringe eller sende en e-mail.